Så er vi inde i Ark. Vi kører på banen The Island, hvor vi har en masse mods på. Den vigtigste mod er den, der hedder Ark Eternal, som der skaber en masse dyr, som man normalt ikke kan få. Vi starter helt fra starten af. På banen er det maksimum level 120, tror jeg, selvom jeg har forsøgt at ændre det til 600 for dyrene. Jeg kan allerede se her, at der er en masse forskellige dyr. Til at starte med skal vi lige have nogle værktøjer, så vi kan overleve. En masse diluer her, som skal vi lige prøve at undgå. Og vi får ting 20 gange hurtigere end normalt. Så erfaring og alle de ressourcer vi samler ind får 20 gange hurtigere. Vi er allerede level 20. Så har vi også den mod på, der hedder S+. Okay. Det havde jeg ikke lige forventet. Jeg tror, at der er noget, der angreb den bronzer måske. Og så fordi dens hale, den er... Hale har så et angreb, så var det der gjorde det. Det lyder som om vi har efter os. Ja, der er det også. Den er en lille fugl. Den bliver ved med at jagte os, indtil vi enten tager os af den, eller går ned i vand. Nu har vi ikke en våben til at tage os af den, så går ned i vand. Den er død, vi kan lige skænde fra. Så vi er i dybere vand, og nu er der bare fisk. Ja. Stop den. Okay, nu dør nok her. Der er virkelig mange af de fugle. Jeg kan lave nogle værktøjer nu. Der er altid noget, den ikke fulgt med os herinde. Det her S+, det er rigtig, rigtig godt at have som mod, fordi at, så kan man samle ting op igen. Jeg har en masse skins her fra de ting, jeg har klaret. Det prøver vi lige nu. Sultne. Vores bærtræ. Det er nok vi overlevede. Det var nok fordi vi havde for meget liv. Vi har fat i de basale ting. Vi skal have fat i noget flint. Det er også en mod, der hedder Reusable. Det gør, at spydene de kan genbruges, selvom de går i stykker, eller man kaster dem. Og det gælder også for faldskærme og bolaer og grappling hooks. Det er et rigtig, rigtig godt mod. Den kommer meget hurtigt rundt. Så vi kan have noget vægt.
burde faktisk bare gå hen og finde noget metal. Så vi kommer i gang med det hurtigst muligt, så vi kan komme ud og tæmme noget. Og den her pickup relic, det er sådan en kasse man kan lave. Så når man har tæmmet et dyr, så kan man sætte den her kasse ind på dyret. Og så kan man aktivere den inde på dyret. Fordi så kan man tage dyret op på sine skuldre. Det er ret smart. En af mine favoritsteder at starte på The Island, som vi spiller på, det er herovre af. Der er sådan en bakke med en masse metalnoder på, og der er også noget krystal. Der har man de vigtigste ting lige der. Jeg ved ikke om vi lige skulle skaffe noget noget hide. Vi kan lave en faldskærm. Det er når jeg kaster den her. Jeg har 2 skud lige nu. Jeg har stadig 2 skud. Jeg kan også lave cola. Det er vigtigt. Jeg skal bare have noget metal og en crossbow, og så det bare op med ingenting. Fordi så kan vi komme rigtig hurtigt rundt. Det er ikke så langt væk, der hvor jeg gerne vil hen. Jeg skal bare hen til den strand der. Og så skal vi over en flod. Der er heller ikke så mange farlige dyr lige her. Der er nogle gange nogle alfaer, men jeg ved hvor man skal bygge for at undgå det. Vi har nogle flere levels. Vi har 12 mere. Noget stamina. Det er faktisk de 3 ting, jeg synes der er vigtige lige nu. Det er ikke så vigtigt med alt muligt andet, når vi spiller sådan her. Fordi vi kommer til at regne rigtig meget med vores dyr. De der Pigomastrix, som der lige en som lige jagtede os. De stjæler også bestemt. Det er en prime Pteranodon der. Det er altså den bedste type Pteranodon man kan få. Frø var det. Jeg tror ikke vi kan dræbe den her med det her spil. Men hvis vi gør, så bliver det ret faktisk. Det ved jeg ikke. Jeg regner med, at det er ret. 104.
Hvis det sidder fast, så skulle man næsten tænde den. Men det kræver nogle specielle ting. Lad den lige sidde. Se, sådan som Ark fungerer, når der kommer nye dyr. Vi spiller på en single player bane, og det er kun os, der er adgang. Og vi har lige startet den, så der hvor vi kommer hen, i nærheden af det her område, så kommer der dyr derover, og de starter alle sammen på det samme punkt. Det er derfor de står sådan mange på et sted. Jeg har også gjort sådan, at der er flere dyr. 5 gange flere dyr, end der normalt er. Og 5 gange flere end normalt. Og så lander vi op på en sten. Vi skulle nok bare have taget faldskærmer. Lidt tekst på. Hvad er den lige ved siden? Dilo og alt muligt efter os. Så bare hurtigt over til en sten. Men der hvor jeg gerne vil op, det er lige her. Det kan også være Raptors lige her. Måske Carnos. Skal lige passe på med. Der er metal. Jeg tror bare vi bygger her i nærheden. Så det også lige... der er en Teresino deroppe. Jeg tror den hedder en Eternal Teresino. Og den kan... når den slår, så kommer der spindelsvæv på den spiller. Okay. Det var en Elemental Poison Raptor. Så ja. Det er måske lidt farligere deroppe, end jeg troede. Men det er en stor del af Ark, det her. At dø en masse gange. Indtil man kan forsvare sig selv. Det er de farlige dyr. Det kunne også godt være, hvis den der... Hvis den der Elemental Poison Raptor, den er deroppe, så kan jeg nok ikke bruge til igen. Men det tager ingen tid at få de ting, som vi lige har samlet sammen. Det er ikke så meget. Så vi skal måske vente med at gå op til metallet. Og så prøve at tæmme noget med en almindelig bue og ikke en crop. Der er 2 sargoer lige pludselig. Ja. Vi venter. Vi går derover, der ser det lidt mere sikkert ud. Og vi dræder sargoerne selvfølgelig efter. Eller måske gå bare herhen, i stedet for at vi skal forbi den piratvæske igen. Prøv at kigge heroppe. Skal vi jo spise. Smider lidt de skins igen. De vil efter os. Her så meget fredeligt ud. Jeg skal bare sætte et hegn op.
Det er noget værktøj. Nej, det er. Og lige fatte noget træ og batch. Med strå. Jeg flyver hurtigt den der. Jeg synes jeg så en dodo. Skal vi have noget mere skin? Der er den der igen. Og nu er den efter os. Nej. Okay. En anden mulighed vi har. Det er at vi starter. Hvor langt går det op til? 3. På øst. Fordi at hvis vi starter herover, der er lidt for farligt heroppe. Men det nemmeste sted at starte, det er på Herbivore Island. For der er kun planteder. Eller det plejer der i hvert fald at være. Jeg har ikke prøvet at spille på Island med det her Eternal mod. Så, men jeg går ud fra, at jeg har holdt planteder derude. Fordi så er der ikke nogen farlige raptor, der kommer ned af. Men så skal vi skaffe en båd. Vi ser en raft. Ja, det skal bare have en basis ting. Igen. Meget nemt. Nej. Det skal lige alt, hvad vi havde, eller hvad? Hvad sker der? 1, 2, 3, 4, 5 eller hvad? Og så kommer der klart plads. Specielt piratplads. Okay, dør nok igen. Nej, vildt nok. Så ja, det er meget svært det her. Det bliver overhovedet skilt meget godt. Lige før man bare skulle tæmme en eller anden flyver i terrænergården. Vi skal bruge trank arrows. Take rifle trank. Det har jeg ikke set før. Så vi skal have nogle narcotics. Det får vi igennem water pistol, men vi skal også have en masse kød. En masse pile. Og ja, nu kommer det. De fanger alle de der specielle. Jeg ser det. Nå. Jamen der er mange ting, man skal passe på her. Kan vi ind her?
skolerne. Det er jo drille til. Men jeg... Derfor. Nej. Gør det sådan. Den allerede. Det kunne vi gøre. Der plejer at være sådan en lille cooldown på, hvor tit man kan bruge lidt de ting. Men ja, de var godt nok besværlige, den her. Så skal vi forlade ting. Det er næsten bare nemmere at lave den her båd. Jeg håber bare ikke der er så mange valer. Valerne de spiser båden. Så nu skal vi kun derover. Så hvis båden den mislykkes, så bliver vi bare nødt til at tage den til retten for den. Men så skal vi måske ind i en grotte, der ligger herovre, eller skal vi dræbe nogle skildpadder for at få keratin eller chitin. Jeg ved ikke hvordan man udtaler det. Kigger på vandet her. Der er en rigtig stor haj. Jeg ved ikke hvad er for en. Det er megalodon. Stort dernede. Der er en megalodon, tror jeg. Rigtig mange her. Eller megalodon. Jeg ved ikke om det var for meget at sige at der skulle være 5 gange så mange dyr. Det er 2 gange hver gang. Det her det er Herbivore Island. Så er forholdsvis fredeligt ud. Det var den døde delfin. Her er der metal, og der er ikke krystal, tror jeg. Ellers så er det et godt startersted. Så skal vi have et forge. Jeg skal nok have noget mad også. Og vi skal have et fundament. Vi bygger bare i træ. Du mangler sten. Så skal der også have en seng. Man skal huske at vælge det, der hedder S+ seng. Her står der bare simple bed, som der betyder en simpel seng. Man skal huske det er S+, fordi S+, der kan man samle op igen, hvis man trykker på det. Der er også nogle pistoler, man kan bruge til at samle ting op med. Jeg
tror jeg faktisk, det er lige meget om det er S-plus eller ej. Det er bare gode ting at huske, det skal være S+. Nogle gange så har de også nogle andre funktioner, som er meget brugbare. Okay. Et par sammen. En til. Hvad er det for? Hvad sker der? Det er ikke helt så fredeligt den her ø. Så er der 2 par sauer, der jagter, og så den tredje, den smadrer vores ting. Hvad sker der? Måske har jeg investeret nogle point i melee damage, så det var fjollet der. God idé ikke at stå med ryggen til der, hvor de andre løb hen af. Meget heldigt, vi kan bole dem. Så det kan være så nemt, tror jeg. Jeg bliver nødt til at udrydde dem. En baby passer af. Bare sørge for, at de ikke kan komme til vores ting, så. Stadig bygget hegn. Der er kun mortar, vi fik slået stykker, tror jeg. Hvordan er det, man gør? Man siger sådan her, og så siger man... Nej, det kan man ikke. Skal man gøre det her? Det er fordi, man kan sige sådan noget split stack, så siger man split 1. Split alle. Og så rådner de alle sammen på en gang. Det kan jeg lige så godt. Ja, dem nu kunne fordele. Så om 2 minutter, så har vi en masse. Hvad vil jeg kunne gøre? Men om 2 minutter så har vi en masse spoiled meat. Jeg ved ikke, jeg tror ikke vi har plads til. Smider lige et par stacks. Så vi har plads til narcoberries. Så kan vi lave en masse narcotics, så vi kan få bedøvelsespiler. Og nede i højre hjørne, der kan man se sådan en
vægt er det vel, jeg kalder det. Bare helt mørk. Og det er fordi at den at karakteren kan ikke have flere ting på sig. Man kan se vægten, hans vægt er ikke helt fyldt, men han kan bare ikke have flere ting. Blackberries. Der er ikke særlig mange. Vi smider det her over. Levels, 42 levels. Vi skal nok have en masse liv med det. Vi møder. Vægt. Og så giver vi også nogle point. I skade, når vi slår. Hvis vi nu skal beskytte os mod de parasaurer, så skal vi have hegn. Hvad er det, det hedder? Wooden spike wall. Det kan de sikkert udlægge, men det tager noget tid. Vi skal have et crafting table. Der. Nej, der skal vi have metal først. Prøv lige at gå op og slå på en metalsnæld. Starte med, så har jeg en masse sten til andet tidspunkt, men jeg kan ikke komme ud. Sådan der. Lige så har vi 273. Fyrer vi dem over. Laver vi 22. Skal også have noget spark powder i gang bagefter. Nok lige fat nogle flere bær her. Men der er sådan nogle specielle pile. Jeg skal måske lige få på. Turn poison. Og der skal man bruge bærene. Okay, så skal vi lige stoppe det der. Det er 79. Der er bare en boost. Bow. Der. 3. Vi prøver at tage med et eller andet flyvende. Vi kan komme lidt rundt. Der er ikke rigtig nogen specielle dyr her. Det er de parasaurer, der er meget aggressive. Prøv at gå efter den der. En baby parasaur ind her. Det håber jeg ikke angriber. Jeg skulle nok lige have forberedt på det først. Det er tid nok. Der er en i nærheden. Jeg laver lige den der. Kød til det. Det skal nok lige skaffe.
tæmmer den 20 gange hurtigere end normalt. Det ikke tager så lang tid. Men for at lave den sadle, så skal vi have fat i nogle skildpadder. Eller ankylosaurus. Der er nogle ankylosaurus derovre. Det er ikke rigtigt at sige nogle skildpadder. Men jeg mener faktisk, at de her pile, de er så sindssyge. De bare bedøver alt, næsten. Alt almindeligt med et skud. Hvis vi finder nogen, så kan vi bedøve dem for at undgå at blive angrebet af dem. Jeg tænker, at vi stopper videoen efter vi har fået lavet sådan en sadel. Det der Pteranodon passer sig selv lige nu. Så vi kan godt rende ud og lave noget nu. Og Parasaur. Jeg kan bare lov til at sove den. Han er ikke lov. Vi burde også tæmme en ankylo, men med det her Ark Eternal mod, så er der noget, der hedder Eternal Ankylo. Når man slår på metalsten med den, så smelter den metallet med det samme. Så ikke man skal have fat i. Ja, så har vi nok. Vi finder en sadel. Så render du den. Og det var det. Så burde den være tæmmet, når vi kommer derover. Ja, den er jeg taget med. Jeg kan nok ikke holde til vores vægt. Jeg smider lige nogle ting. Det er så let at få fat på dem alligevel. Nu er netten her. Fløjter vi passiv, så den ikke laver alt muligt skørt. Sadel. Og så har vi en fugl. Jeg tror mere vægt. Men så har vi fået et sikkert sted, hvor vi kan smelte noget metal. Det klipper vi så at sætte i gang. Det har vi gjort nu. Og vi får lavet noget spark powder, som vi skal bruge til en masse andre ting. Vi har sørget for mad. Og vi er tæt på vand. Vi har metal omkring os. Vi har alting vi skal bruge for at starte op. Vi skal nok bare ud og flyve med Pteranodon for at få et spyglass. Jeg tror vi har sådan nogle super spyglass. Nej, det har vi ikke. Nej, det er et mod jeg forsøgte at sætte på, men det virker så ikke. Men i hvert fald så er et spyglass meget vigtigt, når man skal ud og kigge efter dyr man skal til, så man kan se deres levels og så videre. Men vi stopper for denne gang, og så ses vi snart igen. Hej hej.